I denne podcast vil jeg tage fat i to forskellige problemer, der begge har med uregerbarhed at gøre. Det første, jeg vil hive fat i, jamen det er postkorrespondenceproblem, som er et berømt problem inden for beregningsteori, og det er et problem, som ser ud til at være meget anderledes end dem, vi har set indtil nu, men det er faktisk også uregerbart. Det næste, jeg vil gøre, det er, at jeg vil hive fat i det helt centrale begreb, som vi har fat i rigtig mange gange, det er reduktioner. Reduktioner, de dukker op hos VVS-folk, og så ser det sådan her ud. De reduktioner, vi har fat i, er en lidt anden slags. Og det, vi vil have, det er et lille begrebsapparat, som gør det muligt at forstå, hvad det egentlig faktisk er, vi har med at gøre, når vi snakker om uregerbarhed. Men allerførst, så lad os tage fat på postkorrespondenceproblem. Postkorrespondenceproblem. Det lyder måske lidt underligt, at en person, der hedder post, kan have problemer med korrespondancen. Den post, som her taler om, det er ham her. Han hedder Emil Post. Det lyder som en skikkelse fra en dansk folkekomedie. Det var han nu ikke. Han var en polskfødt matematiker, der voksede op i USA og født i 1897. Og han døde i 1957. Og han var kendt for at være en af de banebrydende skikkelser i matematisk logik i USA. Nogle af de resultater, som han kommer frem til, dem publicerede han faktisk ikke i sin levetid, fordi han havde en anelse om, at de ikke var særlig interessante. Men det var det rent faktisk. Et af dem var det, der senere blev kendt som Gödel's ufuldstændighedssætning, som et af de helt store resultater inden for matematisk logik. Men Emil Post var samtidig med Turing og Church og Kleene, og han kom også med sit bud på en model for beregnet, det hedder postproduktionssystemer. Men det, han er mange nok bedst kendt for, det er altså postkorrespondenceproblem. Og hvad er postkorrespondenceproblem for noget? Jo, en samling af postbrikker er hvad vi har fat i. Postbrikker. Jamen det er i virkeligheden bare en mængde af par og strenge. Så sådan nogle postbrikker, det er en mængde, hvor der er, du kan kalde det en topstreng, og så er der en bundstreng, og der er K, så er der en par, vi husker, det er en mængde, og i en mængde, der er alle elementer er forskellige, så alle disse brikker, om vi vil, er forskellige, og en match for sådan et, som en postbrikker P, jamen, det er en følge af indeks. Indeks nummer 1 op til indeks nummer n, således at, hvis jeg tager topbrikken med indeks nummer 1, konkatenerer med topbrikken med indeks nummer 2, og så videre op til topbrikken med indeks nummer n, det kan godt være, det kun var en brik, så får jeg den samme streng, som hvis jeg tog bundstrengene med det samme indeks og konkatenerede. Og en match, det er altså sådan en følge af indeks. Og bemærk, det her det er noget, hvor mange stiller sig ud i skoven. Det er samme postbrik. Må bruges vilkårligt mange gange. Det kan godt være, at ja, der er nogle postbrikker, jeg ikke bruger. Det kan være, at der er nogen, jeg bruger 2 gange eller 7 gange. Her kommer et lille eksempel på en samling postbrikker. Det er postbrikkerne. Jeg har en brik, der har A, B for oven og A for neden. Jeg har en anden brik, hvor der er C for oven og B for neden. Så har jeg en tredje brik, hvor der står A for oven, og nedenunder der står der CA. Så spørger jeg, har den en match? Jo, det har den.
Det har en match. Og vi husker en match. Det er en følger indeks. Så det er nemlig 1, 2, 3. Fordi jeg kan jo bare tage brik nummer 1. T1. Den er AB. Og så kan jeg tage brik nummer 2. Det er C. Og brik nummer 3. Dens top, det er A. Og det giver mig A, B, C, A. Men jeg kan også tage bundbrikkerne. Det er A. Eller bunddelene af brikkerne, det er B. Og den tredje briks bunddel, det er C, A. Og det giver mig A, B, C, A. Ikke? Og vi ser, at den her streng og den her streng, det er den samme. Så det her postsystem har en match. Og postkorrespondanceproblemet, det er givet en samling postbrikker. P. Har P så en match. Og det er klart, at parameteren i det her, det er P. Og det her, det svarer til postkorrespondanceproblem PCP, som er mængden af alle de beskrivelser P, hvor P er en samling postbrikker. Og P har en match. Og det er PCP. PCP er blevet benyttet som forkortelse for ganske mange forskellige ting. Det er også blandt andet et meget kraftigt narkotikum, som medfører hallucinationer. Det kan være det portugisiske kommunistparti, og det kan være så meget andet. Men her er det postkorrespondanceproblem. Og den sætning, som gælder om post, det er, ja, at PCP er uafgørbart. Og beviset for det? Ja. Jamen det er en reduktion. Og det er en reduktion fra et problem, som vi allerede ved er uafgørbart. Og der siger jeg, at jeg vælger at reducere fra A til M, for det er jo sådan et godt gammelt uafgørbart problem. Og det jeg gør, det er faktisk, ja, jeg reducerer ikke til PCP, jeg reducerer faktisk til et andet problem, der hedder det modificerede PCP. Og så derfra, fra MPCP, så videre til PCP, så har jeg to reduktioner, jeg sætter sammen, og det er jo nok. Fordi MPCP er nemlig lidt nemmere at have at gøre med end PCP. Lad os lige se, hvad MPCP det er. MPCP. Jamen, det ligner PCP vældig meget. MPCP. Det er sproget af alle de postbrikker instanser, hvor P er en samling postbrikker. Men der skal gælde noget om en match, og P har en match, der starter med 1. Så det jeg kræver, det er, at min match, der skal jeg vælge den første brik. Først, jeg skal starte med indeks 1. Og det jeg så vil gøre nu, det er, at jeg først vil lave en reduktion fra A til M til MPCP. Og det jeg vil gøre, det er, at jeg vil vise, hvordan jeg givet M, en Turing-maskine M og en streng W, jamen så laver jeg postbrikker. Vi laver nu postbrikker P, således at M den accepterer W, hvis og kun hvis at P har en match, der starter med indeks 1. Og det er det, jeg vil gøre.
Og ideen i at lave det her pi. Ideen bag. Det er, at vi laver pi, så en match. Den svarer til en accepterende beregningshistorie. For input og opløb. Og det er ideen. Og i næste del af pencasten, så vil jeg vise, hvordan P ser ud.